har lige fået mit nye kamera her. Så jeg er lige ude i skoven, ude ved sådan en slette. Og jeg lige er ude at teste lidt. Prøve at se, om jeg kan finde ud af indstillingerne. Det er noget lidt andet. Jeg kommer fra et gammelt Sony-kamera, og nu kommer jeg så til et Nikon. Så der er jo lidt forskel i opsætning og brug og sådan nogle ting. Så, men jeg tror, at jeg har fået et par okay billeder. Nu må jeg lige hjem og tjekke dem. Men super fedt at have fået det her kamera. Det er langt mere lydløst. Og det virker, ikke verdens bedste lysform, jeg lige har været ude i her. Men det virker til at være langt bedre til at fokusere. Nu skal jeg lige lære at bruge det ordentligt. Men jeg er ret positiv indtil videre i hvert fald. Og så, jeg har siddet her et stykke tid, og man kan sige, så har jeg så siddet her lidt for lang tid næsten, fordi der er simpelthen en snegl, der kravler op på mine sko nu. Så har man altså siddet her for længe og forstillet. Ja, det har faktisk været en super dejlig aften, lige at sidde her og bare nyde stilheden. Og der har været en okay aktivitet af forskellige hjorte. Og den ene af dem i hvert fald tror jeg, at jeg har fået et okay billede af. Så nu må vi se. Ja, men det var egentlig også for lige at fortælle, at jeg har fået mit nye kamera, og det er købt på, jeg glemmer om det hedder MPB eller MPP. Og det er jeg super glad for, så nu handler det simpelthen bare om at lære at bruge det. Ja, der er et tons af indstillinger. Selvfølgelig er meget af det samme som over mit Sony-kamera. Men man skal lige finde ud af at bruge det, og knapperne sidder nogle andre steder og alle de der ting. Så ja, det kommer. Nu tænker jeg, det føles lige lidt som om man starter forfra her, men jeg tænker, at det kommer inden for det næste stykke tid. Det handler bare om at komme ud og øve og lege lidt med det. Der var lige noget puslen. Nu har jeg i hvert fald noget grej, som kan bruges. Nu handler det om teknik, øvelse og erfaring. Det er simpelthen det, det handler om. Og så skal jeg gøre det mere i det her. Nu har jeg lige den her lille en, som fulgte med her. Men altså skal jeg simpelthen gøre det mere i camouflage. Og se, om jeg kan komme endnu tættere på. Ja. Jeg kan godt lide det her med at gå rundt. Det synes jeg er super fedt. Men jeg kan virkelig også godt lide det her med at sidde lidt i skjul og sidde og vente. Jeg ved godt, at man afskærer sig fra nogle muligheder, men til gengæld får man nogle andre, og så synes jeg faktisk også, at man får en lidt hyggetid. Lige bortset fra, at jeg nok skal have en anden skamme, fordi altså, mine fødder, de sover faktisk lige nu, fordi jeg har siddet her et stykke tid. Så jeg tror, jeg skal prøve at dykke lidt ned i en ny stol og noget camouflage af en eller anden art. Jeg vil ikke have camouflage-tøj, fordi jeg synes, jeg er sådan lidt offensivt at skulle rende rundt i. Men jeg vil prøve med noget camouflage. Jeg har fundet ud af, at der er sådan et gilli-net, man kunne bruge. Og det kunne jeg godt tænke mig at prøve at benytte, fordi nu som i dag, jeg har godt nok kun den her, lille på her. Men faktisk, så følte jeg faktisk, at jeg sad lidt lyt. Der kom en hjort gående sådan hen, og det er også den, jeg har taget et billede af. Jeg håber, der er blevet godt. Det er lige det der med indstillingerne. Men der gik lang tid, før den så mig. Og den eneste grund til, at den ser mig faktisk, tror jeg, det er på grund af den her kliklyd. Den kan man ikke helt undgå. Den er så langt mindre på det her kamera, end den var på det gamle Sony. Så den ser mig så faktisk til sidst. Den går sådan lige hen imod mig. Sådan skråt hen mod mig. Og så kan den godt mærke, at der er et eller andet, som ikke er helt som det skal være, tror jeg. Så den vender stille og roligt om, og så går den væk igen. Men der går noget tid. Og så lige kort efter, så kommer der faktisk en over på min venstre side. Jeg prøver sådan at dreje kameraet stille og roligt, uden at bevæge for meget. Og den lægger mærke til mig. Eller den lægger ikke mærke, men den ser, der sidder noget her, som ikke er som det plejer. Men den står meget længe og vurderer,
hvorvidt den er noget, den skal gå væk fra, eller om den godt kan blive. Og jeg tror faktisk, det har lidt med det her at gøre, fordi jeg ligesom, når jeg sådan sidder bagved, så sidder jeg jo sådan nede, og der er som om, at det skaber en eller anden brydning. Det er jo ikke, fordi det giver så meget camouflage. Det er som om, den lige bryder min silhuet, så den ikke helt, eller de ikke helt kan vurdere, hvad jeg egentlig er. Så hvis man kunne få lidt mere net, og så tænker jeg på en eller anden måde, enten om det findes, eller også så må jeg lave et andet, som gør, at jeg ligesom kan bygge det lidt ud, sådan en eller anden stang, og så kan det hænge hen over det, fordi så bliver jeg sådan rimelig skjult i min silhuet. Så er der sådan noget krat og sådan nogle ting, som jeg måske sådan kunne sætte mig ind i. Nu sidder jeg lidt langt ude nu, men så kunne man måske sætte sig ind i noget af det, og så føle sig godt skjult i hvert fald. Og det tror jeg rent faktisk, jeg vil kunne komme langt med. Så ja, nu må jeg se. Men nu vil jeg sige tak for denne gang. Husk at abonnere på min YouTube. Synes godt om på min YouTube. Det bliver nok der, jeg lægger mit største fokus, fordi jeg godt kan lide at lave de her små videoer. Hej derude.